Nu stiller vi om til Aarhus, til landet rundt. God aften. Her begynder vi med lidt reklame for den næste halve time. De skal møde et 500 musikglade mennesker, som rejser flere hundrede kilometer for at spille en bestemt type musik. Midt i en tid, hvor der tales om krise for den klassiske underholdningsmusik, ja, så er der musikinteresserede, der rejser flere hundrede kilometer med deres violiner, celloer og kontrabasser for at dyrke netop den type musik. De spiller i orkestret Lausanneana. Navnet Lausanneana kommer af, at en af grundlæggerne hed Christian Lausen. Elmo Petersen er dirigent ved orkesterprøven i aften, og nu gør de klar til H.C. Lumbys salut for August Bournonville. Vi prøver lige det der igen, det der. Med den største præcision i blæserne. Hej det. Prøv lige. Prøv lige. Hej præcision. Sådan her arbejder de i orkestret hver 14. dag. De kommer fra alle egne af Jylland, fra Hadsund, Randers og Aarhus i nord, Esbjerg og Varde i vest, Sønderborg i syd. De mødes her i Give, midt i Jylland, men flere må køre 300 km hver gang for at dyrke netop den type musik. Det de vil, det er at holde liv i den gode underholdningsmusik for stort orkester. Den yngste i orkestret er 25, den ældste er fyldt 80. Hvordan kan man holde fingrene i gang i den alder? Ja, det er fordi man øver sig. Jeg spiller jo i fire orkester, og så er jeg nødt til at øve med hver eneste dag. Jo, men er fingrene måtte blive stive efter hånden? Nej. Det er kun herop. Det bliver forkalket. Men det gør nu ikke så meget. For det er ikke her. Det er fingrene, der kommer an på. Men det er jo øvet med siden jeg var 10 år, da jeg begyndte at spille. Så det er en vanlig sag. Det vil sige, at fingrene kan godt de ting nu? Ja. Der er nogen, der får gigt med tiden. Det har jeg nu aldrig haft. Da jeg begyndte at spille, da jeg var 10 år, der lærte jeg mig selv at spille violin. Og så da jeg blev 13-14 år, så begyndte jeg at spille fløjte, det har jeg også lært mig selv. Så kom jeg i skoleorkester, da jeg var 17 år på fløjte. Og så, da jeg kom til København og læste, så købte man en cello. Og en af mine gode venner, han lånte mig pengene til, jeg havde ingen selv. Og på betingelse af, jeg var politimand, at jeg skulle spille til en trio i politiforeningen. Det gjorde jeg sådan. 10 dage efter jeg får celloen, jeg har aldrig set en cello før. Der spillede med, jeg kunne jo altid noder dengang. Det var valgtøjfl og sådan noget. Så fik jeg også en tenorbanjo, hvor vi spillede i et jazzorkester, og vi blandt andet spillede ned på Charlottenborg til en kunstnerfest på den her tenorbanjo. Og så når jeg sådan trængte til nogle penge ekstra, som jeg ikke ville skrive hjem efter, så tog jeg en chance på en beverding og tjene nogle penge der. Så da jeg blev færdig at komme ud og spille og blive reservelæge i provinsen, så spurgte jeg alle de steder, jeg kom, om de har brug for en cellist. Så sagde jeg, nogle steder sagde de ja, men andre steder sagde nemlig, vi var mangle hårdt en anden violin. Så sagde jeg, det er mig. Og så kom jeg til at spille anden violin i strygekvartet. Så kom jeg andet sted hen, det manglede en brats. Så sagde jeg, det er mig. Så spillede jeg brats i strygekvartet deroppe. Og så når jeg spillede hele tiden siden dengang der. Så da jeg gik af, eller ikke da jeg gik af, jo, da jeg gik af, så kom jeg i orkester, i Vejle Amatørorkester og Slyngelorkester, som jeg spiller ind i. Og det er så gjort lige siden. Og så har vi også et lille orkester i Ødested, sådan privat. Og så har vi noget, der hedder De Vejle Musikanter, som spiller rundt omkring til festen. Alle helt forfra. Og så husk det, og så mæste fort på det sted. Ikke drønende frugtelige. Hej jo, kan I holde det ud, blæser? Godt. Thank you.
Peter Bjerg Poulsen var reporter i indslaget. Underholdningsmusik er det, der holder orkestret sammen. Medlemmerne tager også deres musik alvorligt. Der er ubetinget mødepligt, uanset afstandene. Orkestret har været på flere rejser i udlandet og skal på næste uge på koncertturné i Israel. God aften.